Kongen af Premier League episode 6, vi vender altså stærkt tilbage med det her. Jeres support her på det seneste på specielt Kongen af Premier League har været fuldstændig fantastisk, så bare først og fremmest tusind mange gange tak for det. Det kunne godt være, at vi gik hen og fik en lidt spændende episode med noget transferhalløj, men først så skal vi altså lige have en hjemmekamp mod Sheffield United overstået. Og for opstilling i den kamp, der kommer altså til at se sådan her ud. Vi har Kepa, Trent, AC, Rüdiger og Telles nede i forsvaret, AC tilbage igen. Nede i forsvaret der, så det er lækkert at se. Kante, Kovacic, Jorginho selvfølgelig på midtbanen, hvem ellers? Og så har vi altså Sancho, Pulisic og the man in form, Michy Batshuayi op foran. Så ja, lad os bare komme direkte i gang med kampen. Det er stærkt spillet det her, Jorginho kommer igennem første afslutning. Okay, fair nok. Pulisic, han er hurtig. Han er hurtig, han kan godt nå den bold der. Stærkt taget ned. Trækker ind i banen her, Pulisic. Skal der være 1-0 her? Det skal der selvfølgelig ikke. Altså, come on, man. Åh, tæt på igen, altså. Stærkt kom op. Sancho. Sean Michy Batshuayi. Hvis der ikke er 1-0 nu. Tak, Batshuayi. Finally, igen. Credit til Batshuayi. Altså, han scorer hver eneste gang, han får lov til at spille næsten. Det er faktisk helt vildt, egentlig, at tænke på. Jeg sad virkelig der og tænkte, altså, hvis vi ikke scorer nu, så er der seriøst bare noget galt. Men man kan så ikke sætte en finger på den afslutning der. Det er faktisk vanvittigt godt sparket ind. Det er så latterligt dumt, jeg forsøger mig med en skudfinte ned i eget felt. Puha. Eller ikke ned i eget felt, ned på egen bagdel på den måde. Det er faktisk utroligt nok, at han ikke kommer til en bedre afslutning derfra. Der slipper vi billigt. Heller ikke bedre fløj til her. 1-0 til os. Chancer i begge ender, men det er mest fortjent også derfor, når vi burde også have været foran med mere, hvis du står til mig. Men fair nok. Vi kan se her, skal vi have nogle udskiftninger? Nej, det tror jeg faktisk ikke, vi skal overhovedet. Stærkt. Rigtig stærkt spillet af Sancho Batshuayi. What the hell is going on, man? Den mand er for sindssyg lige nu. Sætter sig simpelthen op for en chef i United fansen og jubler. Let's go. Det var så ikke rigtig mening, jeg ville det. Jeg godt lavet Sancho første omgang. God aflevering i dybden også. Fra Jorginho til Batshuayi. Og at han bare flækker den der ind, uden nogen anden tanke om det. Simpelthen Nelle på målmanden, og hvad sker der for den mand lige i øjeblikket? Han er fuldstændig on fire. Yes, 69 minutter spillet her, og vi skal selvfølgelig, som altid, bare lige have lavet nogle udskiftninger her. Og jeg magter sådan set ikke, at jeg skal sidde og sådan, altså hvis man skal gøre det lidt realistisk, ved sådan, udskift en spiller, vent 5 minutter, udskift en spiller mere, vent 5 minutter, udskift en spiller mere. Det magter jeg ikke, jeg laver bare alle 3 udskiftninger nu. Og det er altså ret simpelt, faktisk. Vi tager altså først og fremmest Sumar ind i stedet for AC. Så jeg ved faktisk ikke, hvor simpelt det er alligevel, fordi lige nu sidder jeg faktisk med 4 spillere, jeg føler, jeg gerne vil give spilletid. Batshuayi, jeg føler, han skal have sit hat-trick, så Tammy, han må vente, han er også sådan halvtræt. Van Ginkel spillede jo faktisk godt i den ene kamp, vi gav ham i sidste episode, som I nok ved, mod Reading, hvor han scorer jo, og kunne faktisk også godt have scoret et mål til. Så jeg synes, det er fair nok, hvis vi giver ham lidt spilletid, i stedet for Jorginho, der vil være en lille smule træt, og Så får vi sgu en Loftus Cheek i stedet for Kovacic. Det er det, vi gør. Så bliver det bare fløjt af her. Ja, det gør der. 2 minutter overtid bliver altså spillet her. Og vi vinder 2-0 mod Sheffield United. Puha. Det holdt sgu lidt hårdt. Okay, jeg kan så lige se på min. Jeg sidder og skriver ned hver gang, der sker noget i kampen. Der er faktisk ikke sket noget lige siden, vi lavede vores udskiftninger. Så fair nok. Men igen, altså også anden halvleg. Det var bare sådan lidt, ja. Efter vi kom på 2-0 der, så var der sgu ikke så meget at komme efter. Vi kørte den stille og roligt hjem. Sheffield United havde absolut ingenting i kampen. Altså, de var røvsyre at spille imod. Jeg kan også se, at de har den der mest boldbesiddelse, når vi vinder 2-0. Men fint nok. 2-0 sejr. Det er fandme vigtigt. Det tager jeg gerne. Vi skal altså bare ind og have lavet et interview med det samme. Og vi stiller op til det her. Lad os se, hvad journalisten har stillet sig spørgsmål den her gang her. Batshuayi blev den helt store heldige dag med 2 scoringer, der sikrede sejren. Nogle kommentarer. Vi kan vælge at sige en virkelig god præstation. Vi kan bare ikke satse på individuelle præstationer. En imponerende præstation af Batshuayi. Altså, der er da ikke så meget at komme efter der. Det var imponerende. Det var skide godt, han spillede fucking godt. Altså, jeg er så imponeret over, hvordan Batshuayi spillede i dag. En suveræn præstation.
to be honest. Når han scorer 2 mål på den måde der, der er altså ikke så meget at komme efter. Det er altså en vanvittig præstation. Det kan man ikke undgå. Det er klart for alle, at enhver Chelsea er det langt. Okay. Jeg nåede ikke at læse det, I'm sorry. Jeg skal lade mig sidde og snakke, mens jeg stiller spørgsmålene. Var der nogensinde tvivl om sejren? Jeg forbereder mig altid på det værste, synes jeg er en god ting at sige. Altså det der med, altså Sheffield United, vi så hvordan det gik for Chelsea i virkeligheden mod Sheffield United. Altså hey, så der er sgu ikke så, altså det, alt kan ske. Sådan er det bare. En ret eftertrykkelig sejr i dag på 2-0. Hvor tilfreds er du med holdets præstation? Til at fokusere på vores næste kamp. Vi kan gøre det endnu bedre. Vi burde have vundet med mere. Igen, vi kan gøre det endnu bedre. Der skal bare, altså fuldstændig, vi skal bare, altså næste gang skal vi fuldstændig flække vores modstandere. Der skal være absolut ingenting. Vi skal være ruthless. Vi skal bare ud og give den max gas. I stedet for de der små 2-0 sejre der, dem har vi faktisk haft mange af indtil videre. Så det håber jeg, at vi kan se lidt mere frem til fremover. Anyways, for jer der så med i sidste episode, I vil vide, at jeg stillede jer spørgsmålet, om der helt seriøst var nogle spillere, I følte, jeg skulle hente ind. Og der kom en masse gode forslag, og igen, altså jeg har læst alle jeres forslag, og selv hvis I har skrevet et eller andet, og det ikke er det, jeg kommer frem til nu, så igen, trust me, jeg sidder og læser alle kommentarer, og jeg sætter sindssygt stor pris på det, så tusind tak for det. Og selvom jeg ikke vælger den spiller, jeg er kommet som forslag med, så det er stadig bare ret for mig at se, at der er så mange af jer, der sidder derude og faktisk gerne vil altså hjælpe mig med det her, engagere sig med det. Det synes jeg er super fedt. Så kæmpe skud til alle jer, der har skrevet, kommentarer med, hvem jeg skulle signe. Der var en spiller, der faldt lidt mere i min interesse end de andre. Og det er altså en meget velkendt herre, specielt for jer, der spillede meget, Ultimate Team i FIFA 19. Det er altså den unge Kai Havertz fra Bayer Leverkusen, kun 20 år gammel, og jeg synes, det kunne være helt vildt fedt at prøve at signe ham. Man kan både spille offensiv midt, men han kan faktisk også spille kant og angriber for den sags skyld. Han kan altså spille det hele, den her mand her. Han er en farlig gut, så derfor synes jeg helt sikkert, at vi skal prøve at afgive et købstilbud på ham. Og så er det så her lidt fræk, fordi jeg kunne egentlig godt tænke mig at prøve at komme med William, fordi han er ved at blive gammel. Jeg kommer ikke rigtig til at bruge ham så forfærdeligt meget mere. Skal vi se, om der er en fløjspiller, han ligger som? Ja, det er det der. Så hvis vi nu tilbyder ham, og så kan man ikke tilføje cash oveni? Okay, nu bliver vi jo sikkert afvist nu. Hvor jeg kun har tilbudt Vian. Jeg vil jo gerne tilbyde ham og cash. De booker ikke efter en midterforsvarer, en angriber eller midtbanespiller. Nå for helvede. Ja, så det kan aldrig nogensinde komme på tale. Så i stedet for, så synes jeg faktisk bare, at vi skal tilbyde transferbeløb. Hans værdi er altså på 40 mil. Så hvis vi nu byder en 50 mil, så må vi se, hvad de siger til det. Og de kommer altså med et modbud her. Jeg spurgte på Harris er for lavt. Vi vil overveje acceptere 67,4 mil og en videresalgsklausul på 15%. Okay. Igen. Vi har pengene. Altså, lad os gøre det. Perfekt. Og vi giver altså hånd på det der. Og hermed har vi altså officielt tilladelse til nu at prøve at gå ind, om vi kan skrive kontrakt med Kai Havertz. Og det er faktisk bare det, vi skal gøre med det samme. De vil simpelthen gerne, han skal være en nøglespiller. Okay. Jeg skal prøve mit bedste. Hopper videre her. De har en kontrakt længende på 5 år. Yes, det er fint at acceptere. Slet ikke at komme efter der overhovedet. Ingen krigkøbsklausul. Next, det passer mig helt fint. Løn vil din der selv tilbyde den. Ja, okay, fint. 69.000 pund. Og 620.000 transferbonus. Og når han scorede 5 mål, så får han en bonus oveni på 410.000 pund. Det synes jeg er perfekt. Og mine damer og herrer, for nok sidste gang i det her transfervindue i hvert fald, kan vi altså officielt sige, at vi har signet en ny spiller. Kai Havertz, velkommen til klubben. Og vi ser også lige skønne billeder der. Perfekt at se. Kommer lige hen og giver hånd. Og igen, der var nogle forhold, der foreslog det, og jeg synes faktisk, det var et virkelig, virkelig godt forslag, fordi han kommer ind, nu fik vi så godt nok ikke solgt William, vi kan sætte ham på transferlisten, se om vi kan nå at få ham solgt eventuelt, fordi nu tror jeg officielt, han er helt ude af startopstillingen. Og Havertz, jeg kommer ikke til at bruge ham som offensiv midt eller på midtbanen generelt, jeg kommer til at bruge ham som kant, skifte lidt rundt mellem dem, vi har heroppe, og eventuelt en angriberplads, hvis nu at Abraham, både Tammy Abraham og Michy Batshuayi skulle være helt ude af whatever årsager. Og jeg har altså som sagt lige været inde og set William på transferlisten, og vi har allerede det første bud på ham endda fra Leicester City, 17,1 mil. Jeg har ikke nogen rigtig grund til at prøve at forhandle, så jeg accepterer det bare med det samme. Og hermed har William altså officielt også spillet sin allersidste kamp for os.
ja, nogensinde, det lyder lidt trist, at man siger det på den måde, 17 mil eller 17,1 mil for helt præcis, er han altså blevet solgt til, eller solgt for til Leicester City, og vi får 14 millioner pund i banken. Ikke at vi har brug for dem overhovedet, fordi jeg føler faktisk, at vi er færdige med at lave business her, men stadig fint at se. Og hermed er Premier League transfervinduet, eller generelt hele transfervinduet, altså officielt lukket. Og kan jeg sige, at jeg har været tilfreds med, hvordan det er gået i transfervinduet? Det føler jeg i den grad godt, jeg kan. Anyways, vi skal altså ind i den anden og samtidig sidste kamp i den her episode her. Vi har altså en udkamp mod Wolves, så lad os bare komme ind og få sat en holdopstilling. Holdopstillingen, ja, det kommer til at se således ud her. Vi har Kepa på mål, Trent, AC, Rüdiger og Tellesen i forsvaret. Ingen ændringer i forhold til sidste kamp. Kahn til Jorginho, og så får Loftus Cheek lov til at starte frem for Kovacic. Selvom Kovacic gjorde det fint nok, så vil jeg stadig gerne sørge for igen, at I vil rotere så vidt jeg kan. Så meget som jeg nu kan rundt på midtbanen der. Op foran har vi selvfølgelig Sancho, Pulisic, Batshuayi. Ingen tvivl om det overhovedet. Så lad os bare komme i gang med kampen. Ja, lige præcis. Og ja, ved du hvad? Okay. Wow, Sancho, han er vanvittig hurtig. Hvad sker der, mand? Nej, det er en forkert. Nej, jeg trykker på forkert knap. For det er mig, der fucker den der op. I'm sorry. Jeg trykker på den fuldstændig forkerte knap. Men oh well. Det er et skud på mål. Det tæller. Ja, lige præcis. Stærk spillet. Lad os bare prøve den. Ja, okay. Det er godt spillet. Godt taget Kepa. Det værste er, jeg ved, den kommer, men den er eddermame svær at forsvare imod. Spørgsmålet, om der bliver fløjt til Haller her, eller vi skal lige have en sidste chance med, måske? Nej, det skulle vi så ikke. Haller bliver fløjt til her på her. Godt nok ikke skidt særlig meget i den her kamp her. Vi har haft et par chancer. Wolves har haft en enkelt, men udover det, så er det sgu meget kædet i kamp. Vi skal have nogle udskiftninger her. Loftus Cheek. Ja, jeg er svært at se, hvad han bringer. Det er sgu egentlig mest det. Jeg føler, at hver gang, at Mount har lov at spille, så viser han mig utrolig meget. Så det synes jeg egentlig, at vi skal give ham chancen igen her. Det er så også en intuitiv ting, vi nøjes med at lave indtil videre. Ah, det er godt spillet. Ruben Neves der. Høj, en redning. Kepa, stærkt. Godt komme op der. Oh my god, det var simpelthen Giroud. Ingen ringer alligevel at gøre det onde mod sin tidligere klub der. For satan, der er vi i hvert fald ikke uheldige. Er det stærkt spillet det her, Pulisic. Trækker ind i banen igen, Pulisic. Ja, vi skal da egentlig bare have en afslutning af sted, Pulisic. Øj, det er så ufortjent det her. I hvert fald i forhold til, hvordan det er gået. Lige de første minutter af anden halvleg her. Vi kunne have været bagud 100%. Det var to kæmpe chancer, Wolves havde. Men så er det så godt, at vi har Captain America op foran. Jeg kunne få en tage så langt træk. Det var slet ikke det, jeg bad ham om, men jeg tager det gerne. Afslutter altså ved den nærmeste stolpe, snyder fuldstændig keeperen og forsvaret der. De sætter sig, ja, de tror faktisk bare, at det er over i den modsatte side. Keeperen er lige ved at tage den alligevel, men det gør han altså ikke. Og derfor står den også 1-0 til os. Kvarter tilbage her, og vi står altså lige nu i en situation, hvor vi skal bare forsvare den her formentlig sejr hjem. Så vi skal i hvert fald først og fremmest lige have nogle flere defensive kræfter. Kovacic her på midtbanen tror jeg bliver rigtig, rigtig vigtigt at få ind. Og jeg tænkte egentlig, at jeg skulle have sådan en som enten Emerson eller Schumann. Men jeg synes egentlig, at mine forsvarsspillere er sådan ikke... Okay, Trent Alexander-Arnold er sådan lidt træt, men resten er ikke sådan helt mega træt. Så måske er det faktisk smartest bare at smide en spiller som Hudson-Odoi ind i stedet for en Sancho. I ved, bare sådan en spiller, der kan løbe lidt, hvis vi lige pludselig får et kontraangreb. Det er latterligt, hvis de får noget med på den der Wolves. Hvor ville det have været så langt ude? Kom nu væk med den. Hvad sker der her? Nej, hvor ville det have været latterligt, hvis de havde fået noget med på den der. Vi er godt nok lidt heldige, men de æder mig også lige at komme frem til noget overhovedet i første omgang. Stærkt spillet det her. Batshuayi får bolden der. Ved du hvad? Ja, han kommer skuden om forsvaret. Det havde jeg godt nok ikke lige regnet med. Holder den inden også for os, lige det løft der. Kom igen. Giroud her. Afslutningen ud fra stærkt taget Kepa. Nej. For satan, jeg havde slet ikke set, at vi var i 2 minutters overtid der. Jeg holder den. Jeg føler, jeg holder X ret meget inden, fordi han skal kaste bolden. I stedet for, så ligger han bare sådan en lille triller afsted. Som næsten ender i fødderne på modstanderen der. Bliver der heldigvis fløjtet af, og det betyder så også, at vi vinder 1-0 her på et sted, der er rigtig, rigtig svært at komme. Det må vi indrømme. Det er fandme sjældent, man får noget med fra Molly nu. Specielt som et top 6 hold. Så at vi rent faktisk kan gå hen her. Vi kan også se, vi havde de færreste chancer. Og
Ja, boldbesiddelsen, der er vi sgu heller ikke for godt med, så jeg tror, vi skal være rimelig tilfreds med, at vi går herfra med 3 point. Så vi hopper ind til interviewet efter kampen her. Hvorfor fik Harris ikke chancen for at få debut? Ja, basically, han var ikke engang på bænken her i dag, men det er fordi, I ved, man har lige sådan en spiller, skal lige have tid til at falde på plads, så rolig nu. Det her var ikke det rigtige kamp, han skal først finde sig til rette, alt godt kommer til den, der venter, og det er simpelthen bare den her, altså han skal jo, der står også her, vi siger, at han har brug for tid til at tilpasse sig, men hvis han fortsætter de lovende takter, som han har vist i træning, skal han nok snart få chancen, og det er basically det. Det er true nok, altså vi skal bare, altså roligt nu, det er første kamp, jeg lige signede ham for få dage siden, lad os nu lige. Næste spørgsmål her. I scorede afgørende mål. Hvordan oplevede du kampen? Tid til at fokusere på næste kamp. Vi burde afgøre kampen. Vi spillede bedst. Ja, lad os bare give sådan et hurtigt videre svar. Der er ikke så meget at sige til kampen der. Vi burde nok ikke have fået 3 point med derfra. Så jeg tror også bare, vi siger det, som det er her. Opgøren blev klaret. Vi fortjente. Okay, det nød jeg så ikke engang at læse. Men altså, vi skal bare videre. Næste spørgsmål. I formåede at ændre kampbilledet og scorede afgørende mål, eftersom kampen var ekstremt lige indtil da. Okay. Igen, jeg synes jo, at jeg får særlig meget tid til at læse de spørgsmål der. Oh well, whatever. Var der i det hele talt tvivl om sejren? Jeg var sikker på, at vi ville give 100%. Ja, jeg havde min tvivl. Vi var det bedste hold. Jeg var sikker på, at vi ville give 100%. Det er sådan en, igen, var det sådan et svar, det er ikke sådan 100%, I ved, sådan et sådan svar, hvor vi bare kommer ud med en masse confidence. Det er sådan os, du ved, der sådan giver sådan typisk svar, sådan lidt, I ved, hvor man sådan lægger spørgsmålet lidt til side, og egentlig bare sådan siger et eller andet, der lyder godt. Det er altså det, vi gør her, og som en, er vi altså, en lille fed cutscene her. Oh my god, de har legit den rigtige cutscene med fra Champions League. Kan vi vide, om sangen spiller, hvis man havde lyd på det? Det har jeg så godt nok ikke. Jeg har ikke engang med i videoen. Wow. Take a bow, EA. Take a bow. Det er vanvittigt godt lavet, det der. Se, det ser lækkert ud her. Vi har altså en Champions League-kamp mod Young Boys her om få dage. Jeg kan lige simulere dig hen til den hurtigt. Og så, der ligger altså også din Liverpool-kamp i weekenden der. Det kan godt blive spændende. Det kan godt blive rigtig, rigtig spændende her. Det er altså, som sagt, mod Young Boys på udebane her. Det nemmeste hold i gruppen her. Så det er også en kamp, hvor vi burde gå derfra med 3 point. Men det får vi altså først svar på, om vi gør i næste episode. Fordi det var altså det for nu for den her episode her igen. Når, så længe der er transfervindue, så er det 2 kampe per episode. Det er bare sådan, jeg holder mig til. Det er bare et fast princip. Men der er altså ikke transfervindue mere. Og I ved, hvad det betyder? Det betyder 3 kampe per episode fra næste video af. Så det kan I se frem til. Jer, der gerne vil se det i hvert fald. Udover det, så er der så ikke mere at sige end 1000 mange gange tak, fordi at I som alle sammen. Hvis I har nyt videoen, så glem endelig at gå ned og smid like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.